Mand, vi skal snukke som dutter. Hvad sker, hvis der sker noget lort? Vi skal også have tøserne med. Ja, selvfølgelig, mand. Svenskerne. Ja, svenska flickor med. Mand. Ja, den er mega fin. Shit. Vi kommer på YouTube i morgen, det ved jeg godt, ikke, Pia? YouTube.com. Hey. Så er I på. Så er I på. Så er I friske. Ja. Der er noget at gøre alligevel. Har du set ham den døde, der hænger derude? Er der en død en, der hænger derude? Er der det? Shit. Det er rigtigt. Skal jeg lyve for dig? Der kommer han. Han er død. Oh shit. Der er fucking mange mennesker. Ja, det er fedt. Så er I med. Åbne for helvede, mand. Så ro af mig til bunderøven. Må vi ikke gerne lege her? Jeg har fået lege. Vi tager 10 sekunder. Er du klar, Balle? Det er altså muligt, mand. Nej. Vent lidt. Vent lidt. Jeg må bare... Ja, kom så. Dude! Bare satan! Ja! Oh shit. Jeg stikker sig, dude! Tryk dernede! Tryk der! Fuck det lort, mand! Sådan! Så er Philip! Dutte! Smykke som dutte! Jeg må sige det her. Det er ikke helt lortet, mand. Hvem dytter her? I kan ikke komme ud her. Det er næste gang. Giv dyt, når vi skal ud her. Okay. Vi gør, når vi dytter. Det er lortet, mand. Det er ikke... 2 sekunder. Skal I køre først? Vi skal gøre det først. Jo, min dreng. Den der. Næste. Dyt! Hvor er du den? Svenska flickor med på dyttertur her. Hvad snakker jeg om? Vi har ikke dyttet, mand. Luk den igen. Luk den igen. Luk den. Det gør vi, min dreng. Smykker fjern. Er du dum, mand?